Goddag og velkommen til min online ostesmagning på Ostens Dag, fredag den 7. marts. Jeg vil lige gerne tjekke med jer, om I kan se mig, om I kan høre mig, om I er med. Så hvis I vil give en lille besked, om I er med, om I kan se mig, så er jeg meget glad. Jeg kigger også lidt her. Jeg er ikke helt alene, så jeg kigger lidt her, om lyden kommer igennem. Jeg har ikke noget link. Nu er det der. Så jeg vil gerne se, om der er nogen med. Jeg giver jer lige lidt tid til alle komme online, fordi det tager selvfølgelig lidt tid. Vi er lige gået live, og bare stille og roligt. Tager jer tid, og vi afventer lidt. Men det vigtigste er, at alle på Facebook kan se mig, og derfor er jeg her en thumbs up. Så vi går i gang. God aften alle sammen. Velkommen til min online ostesmagning. Jeg hedder Marion Højing. Jeg har boet i Danmark nu siden 2011 og har her mit eget lille firma, lille virksomhed, importvirksomhed, som hedder Marion, lige så simpelt som det kan være. Og jeg importerer de oste, som jeg synes er det bedste oste fra både Holland og fra Tyskland. Og dem skal jeg i aften præsentere jer for. Der er en del af jer, som har købt sig 3, 4, 5 og måske også en smagekasse med alle 6 af de udvalgte oste, vi skal smage på i aften. Velkommen til jer. Der er helt klart også nogen, som tænker, jeg har ikke hendes oste, men jeg er nysgerrig, hvad der sker, så jeg er også med. I er også meget velkommen til at se med, og alle andre, jeg glæder mig til at se jer, selvom jeg ikke kan se jer, og skal nu fortælle jer lidt mere om mine oste og mit firma. Det er Ostens Dag. Det er en stor dag. Det er en gang om året, så fejrer vi ost, og der bliver fejret i hele landet. Mange ostehandlere er med, årstiderne er med, nogle alle menubutikker er med, caféer er med, restauranter er med. I Absalon er der en stor ostefest i aften, hvor der er 200 mennesker til en smagning. Og her hos mig er I med til min smagning. Så det er fantastisk. Og jeg vil bare sige til jer, jeg er ikke helt alene, fordi jeg synes, hvis I holder en hyggelig ostesmagning, så skal jeg også holde en hyggelig ostesmagning. Så jeg drejer lige min kamera, så at I kan se min mand Jesper, min veninde Cecilia, hendes kæreste Rasmus og hendes datter Carla. Og Cecilia hjælper mig med et spørgsmål, som I kunne have om ostene, om alt andet, så skal hun nok give mig en hands up, og så ved jeg, at der er et spørgsmål til at svare på. Lad mig starte med en skål til jer, fordi det er en festlig aften, og jeg vil gerne sige skål til alle, som ser med. Skål! En ting, som jeg også gerne vil sige, er mottoet i år fra Ostens Dag. Det er Cheese, Love and Harmony. Og den synes jeg er både sjovt, men også ret alvorlig, fordi det er det, som ost kan i disse tider. Det kan bringe os sammen og give os noget til at snakke om og hygge os sammen. Så den vil jeg lige dele med jer. Og så tror jeg, at vi snart går til det første ost, men jeg vil lige fortælle jer, hvad mit firma, hvad jeg står for, fordi det synes jeg også, at det er vigtigt, at I ved det. Det, som jeg gør med mit firma, jeg importerer hollandske og tyske oste, og der er oste fra små producenter, så det er ikke de store fabriksoste, men der er små gårdproducenter, som laver fantastiske økologiske oste, men også fantastiske råmælksoste.
som I skal høre om mere om lige om lidt. Hvor smagen og kvaliteten er også helt i toppen, men også hvor det er meget vigtigt, at de har meget omhu for deres dyr, for naturen. Ved siden af det synes jeg også, at det er vigtigt, at der er oste specielt for feinschmecker, for livsnyder, ligesom jeg selv er, eller som vi selv er, som går op i noget helt særligt. Så der er ikke oste, som man finder over det hele, der er små produktioner. Så nogle gange er en ost også udsolgt, men så har man også fedt i noget helt særligt. Eller kort sagt, alt hvad vi sætter på bord, det skal vi ikke bare smage, men det skal også have en god historie, og det skal have en god ansvarlighed, fordi det er skabt med omtanke for dyr, naturen og med håndværk. Det er lidt tanken bag firmaet. Kort vil jeg gennemgå programmet for i aften, fordi vi skal smage 6 oste, men vi skal ikke kun smage ostene, vi skal også se lidt om producenterne. Vi har en lille film om André, som laver det, i mine øjne, det bedste goudaost i Holland. Og så har vi en live-forbindelse senere med Thilo i Tyskland, som laver nogle utrolig fantastiske råmælksoste, økologiske råmælksoste, som også er kåret til nogle af verdens bedste oste. Så det er spændende at høre og møde, og se ham og møde ham. Og så tror jeg, at vi bare begynder med det første ost, fordi jeg tror, at I alle er lidt sultne, og det er nu, det er næsten 6:15, så det er tid til det første ost. Og så starter vi til dem, som har købt min smagekasse, med den milde komælksgouda, som jeg lige finder frem til jer. Det er den her meget lys ost, og det er også lidt sansernes aften. Jeg vil også spørge jer til at kigge på en ost og se, hvordan ser den ud, have mærke på den, hvordan føles den, hvordan dufter den, og først der smager man den, så har man virkelig alt med, og så kan man også vurdere det. Så kan man, når en ost er ret blød, så er det mest tit en ung ost, en meget mild ost, og når en ost er lidt hårdere, lidt mere tør, så er det en mere moden ost. Den her er meget mild, og nu må I meget gerne komme i gang og smage på den. Jeg giver lige også noget ost til dem her. Denne her ost, den kommer fra ostermester André. André mødte jeg, da jeg startede mit firma i 2014. Og jeg synes bare, at han laver fantastiske økologiske oster og går ikke på kompromis. Og jeg synes endda, når jeg dufter den ost, og måske kan jeg også prøve det, så kan jeg næsten dufte, at den kommer fra Andrés Gård Mejeri. Andrés Gård Mejeri ligger i Holland, i Kinderdijk. Og Kinderdijk ligger i Vestholland, lidt tættere på Rotterdam-området. Det er en UNESCO-område med masser af gamle vindmøller. Og jeg voksede selv op på den anden side af Holland, men den del er også en meget flot del at se på. Lige om lidt ser vi en lille film om André, så kan I også møde manden. Jeg har flere gange sendt hans oste ind til Ostenes VM, World Cheese Awards, og på Ostenes VM har de flere gange også vundet guldmedaljer, så der er osterne, som officielt er godkendt af fagdommer, fordi på sådan Ostenes VM, så er World Cheese Awards, så er der nemt 4.500 oste, de skal vælge fra. Så der har lige været noget, som han virkelig kan godt. Der er også en meget mild ost, så derfor starter vi med den. Der er en morgenmadsost, eller til frokost. På ostebordet er den også det fint at have med, fordi så har man en meget tilgængelig ost. Men vi kommer til at udfordre hinanden en lille smule mere lidt senere. Og jeg tror, at jeg nu kommer til at vise jer, hvem André er. Der er flere, der gerne vil vide præcis, hvad der er osten hedder. Fordi... Det gør vi nu. Så kommer jeg til at vise det. Man kan se det
på den her label, den hedder helt simpelt, fordi Cecilie fortæller mig lige, at der er flere, som gerne vil høre, hvad osten hedder. Jeg kalder den selv Marions gårdost, men der står også på Andrés økologiske Gouda, som man kan se her. Så man skal huske André, men når man nu ser klip med manden, så tror jeg ikke, man glemmer ham. Så jeg prøver nu til at vise jer, hvem André er, så I selv kan vurdere lidt. Biokaas Kinderdijk staat tegen het Kinderdijkse molengebied aan. Uniek plekje waar heel de mensen vanuit de hele wereld naartoe komen om de molens te bezichtigen. We staan op een unieke locatie in een prachtig natuurgebied en wij doen een stukje kaas maken, dus zonder bestrijdingsmiddelen op de weilanden en ook in de kazen zonder E-nummers. Gewoon allemaal puur natuur. Mijn naam is André Verhouwelingen, eigenaar-directeur Biokaas Kinderdijk en wij produceren biologische koe-, geit- en schapenkaas. Biokaas Kinderdijk is altijd biologisch geweest. We zijn kleinschalig. We hebben het volledige assortiment koe, geit, schaap. We werken met een klein team. We hebben er jarenlang over gedaan om de kaas te ontwikkelen die we nu hebben. En de klanten zijn er dol op. We hebben een eigen winkel en die gebruiken we ook als testpanel voor de groothandel. Ik wil deze eruit halen. Kaasje mooi ronde kantjes gekregen. Ik ben hier op mijn 14-jarige leeftijd begonnen met koeienmelken en kaas maken. Je hebt alles van het begin af aan meegemaakt. Dus ik ken elke machine, elk dingetje weet ik uit mijn hoofd. En op afstand weet ik meestal wat iedereen mee bezig is. Iedere batchkaas wordt door ons persoonlijk gecontroleerd met een kaasboor. En dan testen wij op smeuigheid, geur, of de kaas aan de wens voldoet zoals we moeten hebben. Je hebt te maken met zomer- en wintermelk, verschillende melkaanvoerstromen van verschillende bedrijven. Om daartussenin een constant product neer te zetten en ja, de sterke kwaliteit vast te houden. Wij hebben de laatste 2 jaar meegedaan aan de World Cheese Awards. Daar hebben we een Super Gold voor de geit extra belegen behaald. En dat is toch een eer op het werk wat we doen. Naast kaas maken hebben we ook nog een boerderij staan met eigen productiedieren. Al die melk wordt ook verwerkt in de kaasbakkerij. Op zondagavond melk ik zelf de koeien. En iedere avond loop ik even rustig door de stal heen. In verband met geboortes gaat het goed met vee. En dat is een en al rust om de dag weer even te ontladen. Så har I mødt André, og så ved I en lille smule mere, hvor osterne kommer fra, og hvor flot området er, med alle de vindmøller og de diger, og jeg er jo hollander, så jeg bliver meget glad, når jeg ser det hver gang. Hvad jeg egentlig også vil sige om André er, det er goudaost, han laver. Og mange mennesker tænker, at gouda er gouda, men jeg synes, der er meget forskel mellem gouda. Og hvis du spørger mig, så er der egentlig 3 typer gouda. Så er der den type virkelig billig gouda, hvor som de laver i fabrikker, hvor de tager alt fløde af, alt gode tager de af mælken, der laver de smør af, der laver de fløde af, og så bliver der en mælk eller en ost tilbage, som ikke smager af meget. I kender sikkert den, som jeg snakker om, I ved, hvad det er. Det er sådan helt billig goudaost. Så er der også nogle rigtig gode fabriksgoudaoste. Det må jeg også indrømme. De er virkelig i en høj end. Og så er der de top
oste, som jeg går efter, og der er de gouda, som bliver fremstillet på en gård, hvor køerne går frit, hvor der er en hel del håndværk stadigvæk i det, hvor folk ikke går på kompromis med intet, så der bliver ikke brugt antibiotika, der bliver ikke brugt pesticider, det er den rene gouda, hvor man også kan smage forskellen mellem sæsonerne, fordi de fleste fabriksgoudaoste, når man køber den om vinteren eller om sommeren, smager den præcis det samme, og der er mange, som også synes, de vil have det på den måde. Jeg kan godt lide det, at jeg kan smage sæsonerne i en ost. Og der kan man, når for eksempel køerne kommer udenfor i marts, april, når vi er blevet bedre, når græsset er vokset, og så begynder de at spise græs, så bliver mælken mere cremet. Så for eksempel den ost, som I lige smagte, den er allerede ret cremet nu, men hvis vi ville spise den som græsost, som fås fra april-maj måneden af, så kan I opleve, at den er endnu mere cremet. Og så gælder det også ostene fra Tilo. Det er sæsonerne, som bestemmer, hvordan en ost smager. Så er der også en rolle for området. Er der et mere sumpet område, eller er det meget fugtig, eller er det en ret tør område? Mælk kommer til at smage forskelligt, at det er virkelig terroir, man kan smage ind i ostene. Der var en lille kort historie bag Andres ost. Nu skal vi til ost nummer 2, og det er Tilos ost. Det er osten, som hedder Hofkäse, og den genkender man. Jeg skal lige tage den her, men jeg har også et stykke liggende. Et lille stykke har jeg liggende her. Så viser jeg den frem til jer. Den ost med den naturlige skorpe, som man kan spise. Så jeg ved ikke, om I allerede har skåret den af. Det er helt okay, så har jeg måske lidt tilbage, hvor I ikke gør det, så kan I også smage på forskellen. Fordi osterne bliver vasket, der er helt rene i det i overfladen, men der tilføjer noget til ost, der giver en lidt knas til osten. Den er meget cremet, den er blød. Og der er osten, som Tilos mor i 1991, tror jeg, men der ved han helt sikkert helt præcis, startede med at lave. Tilos mor og Tilos familie, de har en gård tæt på Slesvig i Tyskland, i Nordtyskland. Og der bliver også åbnet noget øl her, som I måske kan høre. Det er også rigtig hyggeligt her. Og Tilos mor har startet i 1991 med at lave ost bare i køkkenet i en kæmpestor gryde derhjemme. Og der blev til den første Hofkäse. Siden der er der sket meget, er også Tilo og hans bror kommet til. Og så PT laver de, jeg tror 18 forskellige slags ost, måske 15, på deres gård. Og det allervigtigste at vide er, at der er råmælksoster. Og hvad gør, at en råmælksost er anderledes end en pasteuriseret ost? Det vil jeg sige, når man pasteuriserer, så sker der altid noget. Så bliver mælken bliver varmet op, og så har den ikke alt smag mere, som den har, når det er virkelig råmælk. Og råmælksoste kan man egentlig også kun lave, når man har egen kvæg, og mælken går direkte fra køerne i den tilfælde til mælkekarret, til ostekarret. Det sker på Tilos gård, og hvis I har lyst til, kan I selv kigge og se, om det passer, hvad jeg fortæller, fordi Tilos gård ligger egentlig kun lidt mindre end et kvarter fra Slesvig. Så hvis man kører sydpå på ferie, så kunne man tage en lille afstikker og besøge ham på hans gård mellem Slesvig og Husum i Tyskland. Vi kan starte med at smage på Hofkäse. Velbekomme. Jeg har Hofkäse her. Jo, tak. Jeg har tænkt mig, at jeg også nogle gange skal være lidt stille, så at I kan snakke med hinanden, og hvor det er ost rigtigt. Så derfor er jeg lige lidt stille.
Jeg får en her fra vores venner. Jeg håber, at I også kan lide den. Og I må meget gerne fortælle mig, hvis I har lyst, fordi det er det ærgerlige, når vi har sådan en online ostesmagning. Jeg kan ikke se jer, I kan se mig, men jeg har ingen idé, hvordan I har det, hvor I er i landet, så I må meget gerne skrive til mig, eller til Cecilia, hvor I er hen i landet, og med hvem I smager i aften. Måske er du alene og smager med katten, eller måske er du med nogle venner, eller nogle naboer. Bare fortæl os, fordi det vil jeg egentlig også gerne høre. Og så hører jeg lige Cecilia og Carla, om der kommer nogle svar på mit spørgsmål. Der er en, der spørger, om man kan spise skorpen. Der kan man. Jeg synes næsten, det skal man. At det er en naturlig, spiselig skorpe. Det kan man ikke med Andres Gouda-oste. Det skal jeg lige klart sige. Men Tilos-oste, som den hofkäse, som vi smager her, den har en naturlig vasket skorpe, og den tilføjer noget til osten. Der er smagbehag, fordi der er også mange, som siger, at jeg spiser ikke skorpen. Jeg gør, når jeg er helt sikker på, at der er en ren skorpe, så gør jeg, og hvis den tilføjer noget. Men der er op til jer selv. Vi har Henrik og konen siger hej fra Kolding. Jakob og konen siger hej fra Risskov. Fint. Birgitte sidder sammen med manden hendes fra Hørsholm. Der er i hvert fald nogen fra Jylland, det er godt at høre. Hele familien sidder hjemme hos Jakob. 2 voksne og 2 teenager og med fra Kolding. Spiser teenager også ost? Det vil jeg også gerne høre. Så er der Helle fra Vesterbro, sidder sammen med Bo. Hej, hallo Bo. Nå, det er hyggeligt, så ved vi en lille smule mere, hvem der er med, og at i hvert fald indtil videre hele landet, der repræsenteres. Det er godt at høre. Jeg vil også gerne fortælle jer, hvordan jeg kender Tilo, fordi det var egentlig meget tilfældigt, at jeg lærte ham at kende. Nogle gange tager jeg mine oster under armen, og så tager jeg til World Cheese Awards, ostenes VM. Så det gjorde jeg også for 2 år siden. Det var i Trondheim. Så kørte jeg til Trondheim, var med den stand, og mine oster, eller Andres oster, var med i konkurrencen, og 2 af dem har også vundet en guldmedalje der. Og min nabo der var Tilo, og vi havde meget gode samtaler, og vi delte det samme idéer om ost. Så det var virkelig godt. Og så på et tidspunkt havde de dommer valgt det 16 bedste ost i verden, og tænk, der var en kæmpe hal, og der lå 4.500 oster på bordet, så de dommer, de skulle også virkelig gå igennem mange oster. Og så blev det 16 bedste ost i verden valgt, og 2 af de oster var fra Tilo. Så det synes jeg var mega fedt, fordi tit er det italienske, franske, hollandske oste. Denne gang var der 2 tyske gårdoster, ikke bare fra en stor producent, men fra en mindre gårdmejeri. Så det var meget fedt. Det tænkte jeg, det skal jeg også lige give jer med. Og så vil jeg også, for dem som har købt hele pakken, lige fremhæve marmeladen. Fordi marmeladen kommer fra Ted, og Ted laver marmelade på en gammeldags måde. Han har 3 store koppergryder i hans køkken på gården, fordi han bor også på en gård. Han bor 10 minutter, hvor jeg kommer fra i Holland. Og i de koppergryder laver han det mest fantastiske marmelade. Blandt andet den her med bær og ingefær, som er en lidt spændende kombination, og som jeg synes går virkelig godt til næsten alle oster. Fordi den har både sødme, men den har også en syrlighed, en friskhed. Så jeg håber, at I også kan lide den. Og så går vi over til ost nummer 3. Og ost nummer 3, det er en gedeost. Så vi bygger det op, det bliver en lille smule mere udfordrende. Jeg håber, at I alle kan lide gedeost. Den er igen fra André, ostemager André, ostemester André. Og det er den her ost. Jeg skal også vise den, fordi den har... Ja, tak. Tak, Rasmus. Man kan se det på bagsiden. Grøn label har den.
Dem, som har købt mine oster hos en ostehandler, de har den i en mellemlagret variant. Dem, som har købt mine oster hos årstiderne, de har den milde variant. Der er en lille smule forskel. Den, som jeg har her på bordet, er også den milde, meget cremet, blød. Igen, jeg håber, at I vil kigge på den og mærke den, og så dufte til den. Den dufter så godt. Og så smage på den. Den smager ikke stærk som en fransk ost, fransk gedeost for eksempel, eller så syrligt som en fransk gedeost kan smage. Den er meget tilgængelig, meget venlig, den har lidt sødme også i sig. Der er igen det, at jeg kan dufte egentlig, at der er hans ost, Andreas ost. Og så spørger mennesker nogle gange, hvorfor er gedeost så meget dyrere end komælksost? Og der er forost også for den sags skyld. Men der er svaret ret enkelt, fordi en ko giver i gennemsnit 30 liter mælk om dagen, hvor en ged eller en får kun giver 2 til 3 liter mælk om dagen. Så den kæmpe forskel, der skal meget mere til at få en gedeost. Så derfor er der også en ret stor prisforskel. Og handler der om gårdoster, hvor der er en del håndværk, og hvor det virkelig ting tager tid, her hvor folk har givet sig ro og tid til at lave de oster. Ja, der er bare ikke lige til at lave sådan en kvalitetsost. Nu kigger jeg lige lidt på min vin, og jeg tænkte, den skal også en interessant en til at tale om. Fordi hvad pærer man med? Man kan pære ost med alt muligt. Og traditionelt er der mange, som siger, ost og en rødvin, der går man ikke galt i byen. Og det er også rigtigt nok. Jeg foretrækker selv en hvidvin til ost, fordi den er for mig lidt mere tilgængelig og kombinerer sig godt med mange oster. I denne tilfælde har jeg valgt en hvid Bourgogne, men der kan også være en Sauvignon Blanc, eller halsen ost med lidt friskhed, lidt syrlighed, eller en aromatisk hvidvin. Vil man drikke en rødvin, så er det også helt fint. Så kunne det for eksempel være en let rødvin. Og dem, som elsker øl, som her i aften i vores selskab, så kan man også virkelig godt drikke øl til ost. Så det er en god nyhed for dem, som elsker øl. Men man kan også pære te, for eksempel, meget god til ost. I Holland gør nogle eksperter der, og det synes jeg også er meget overraskende. Men jeg synes, det er op til at være enkelte. Der er smag og behag. Så se bare, hvad du selv synes er bedst. Det er bedst, når der er lidt modspil til ost. Er en ost lidt fed, så skal man have lidt syrligt ost, som giver lidt modspil. Men prøv dig bare frem og se, hvad du bedst kan lide. Skål. Og folk elsker gedegavdagen. Ja. Henriette og Birgitte siger, mums, fantastisk. Det er virkelig godt at høre. Den er jeg så også meget glad for, så det er godt, at der bliver bekræftet. Og Rasmus siger også her. Det er godt at høre. Ja, so far for pairing af en ost. Jeg tænkte egentlig, at vi også kunne lige snakke lidt om at anrette et ostebord. Fordi der er også noget, som I tit spørger om, og der kan man egentlig også gøre på mange måder. Men de tips, som jeg har, når det handler om anret, jeg her anretter den meget enkelt. Jeg tager lige marmelade af, inden den helt flytter. Men I kan godt se, at jeg har lavet nogle staver. Jeg har lavet nogle trekanter. Og så lagt dem en lille smule på den måde. Jeg har lavet nogle korte staver. Jeg har lavet nogle, jeg ved ikke, hvad det hedder, men nogle små stykker.
Og så har jeg lavet nogle terninger, eller en ost, som smuldrer lidt, en meget moden ost. Der kan man egentlig bare smuldre den lidt, og så har man lidt rustikke terninger. Det er godt at have forskellige former, så er der lidt spil på et ostebord. Og så kan man ret enkelt kan man gøre det sammen med nogle nødder. Jeg synes nødder med ost. Jeg har valgt her nogle valnødder. Men der er også altid en meget god kombi. Og noget frisk, for eksempel pære i dette tilfælde. Så der ligger nogle skiver pære. Men der kan være alt muligt. Det kan også være vindruer, hvis I er mere til det. Eller der kan være noget æble, hvis I er mere til det. Honning er også fantastisk til ost. Især til en blåskimmelost for eksempel. Og den marmelade. Marmelade er også altid god at have med på et ostebord. Så der er lidt om anretningen af et ostebord, og vil I vide lidt, hvordan man skærer de terninger, så tager jeg lige, nu har jeg skåret ostene lidt af, men for eksempel denne her ost, jeg skærer den så her igennem, så har jeg den del her, så man kan se stadigvæk en lille smule her. Og så skærer jeg bare skiver af det, og så får man dem her, trekanter, så man kan lege lidt med, og laver dem på den måde. Men kreativitet kender ingen grænser, så I går bare løs på det. Jeg går til ost nummer 4, fordi jeg kan se, at Tilo også er med nu, men jeg vil lige med jer først til de 4 søstre. Og de 4 søstre er ost nummer 4, og dem har jeg selv skåret i skiver, men det er en ret lyst ost med en sort skorpe, hvor der også står på, at der er de 4 søstre, som I kan se her. Og nu tænker jeg helt sikkert, at 4 søstre, hvad er det for et navn? Er det 4 søstre, som har lavet den? Nej, det er det ikke. Den hedder de 4 søstre, fordi der er 4 slags mælk. Der er 4 damer, som har leveret mælken til osten. Der er en ko, en ged, en får og en bøffel. Og lige præcis den bøffel, synes jeg, giver en special effekt til osten, fordi en bøffelmælk er meget mere fed end de andre 3 slags mælk. Så den giver sådan en dejlig fedme i munden. Prøv jer bare frem og sig mig, hvad de synes om de 4 søstre. Den kommer fra André. Og jeg deler den også lige her til dem, som har lyst til at smage på de 4 søstre. Det sjove med de 4 søstre er, at den har masser af smag, hvor den egentlig er kun 1,5-2 måneder gammel. Og det er ret unikt med den så unge ost, at den er så fyldig i smag, og så en bred smag, men har alt mulige nuancer med. Og så skal jeg også indrømme, da jeg var hos André, og han fortalte mig for, jeg tror 2 år siden nu, at han havde lavet de 4 søstre, så tænkte jeg, den blandingsost, jeg kan meget godt lide de rene oster, det er virkelig så rent som muligt, så jeg var meget skeptisk. Men så smagte jeg den, så var jeg solgt. Og så var det manden min, som tænkte på navnet de 4 søstre, og så blev den en hit. Der tror jeg er den bestsellende ost i Danmark, så folk kan godt lide de 4 søstre. Det kan de også på Facebook. Nå, det er godt, at det bliver bekræftet. Kommer der nogle spørgsmål, Cecilie, eller skal vi... Der er nogen, der havde kommentarer tidligere til gedeosten om, at den ikke var så skarp i smagen, som gedeost godt kan være. Ellers så er folk bare rigtig glade for osten. De sidder i store selskaber, nogle af dem, og ser med. Fint. Det er godt at høre. Og der er flere, der synes, at det er deres yndlingsost indtil videre. Det er de 4 søstre. Nå, så bliver der også igen bekræftet. Men vi er ikke helt færdige nu. Vi har stadigvæk 2 oste mere. Men det med gedeosten, at den ikke er så kraftig, det er tit
Når jeg står med en smagning i en butik, så oplever jeg det også, at folk siger, men jeg kan egentlig ikke så godt lide gedeost. Jeg tror, fordi de har erfaring med gedeoster, som er meget frisk, meget syrligt, meget staldagtig, som en ost også kan være. Og der kan skræmme folk lidt. Men Andrés gedeoster, det er for mig som næsten slik. Så det er meget tilgængelige, meget venlige, meget sødlige. Så jeg kan godt forstå, at I siger, at den er anderledes end de gedeost, I har smagt før. Og så stopper vi lige, indtil vi går videre med ost nummer 5. Fordi ost nummer 5, så kommer vi til den lidt mere udfordrende ost. Det er Deichkäse. Og der vil jeg egentlig have kontakt med Thilo. Og Thilo er ostemesteren bag, eller ostegeniet, kan jeg også sige, bag Deichkäsen og bag Hofkäse og den sidste ost. Og jeg skal lige prøve nu at få forbindelse med Tyskland. Jeg håber, kryds fingre med, at det lykkes. Thilo. Hello, Marion. How's it going? Can you hear me? Yeah, I can hear you. Can you hear me? Yeah, but you're not loud. I'm not loud. Let me check. It's me. Can you say one more thing? Now? Is it Yeah, good? now better? Can everybody hear Thilo? I'm just looking and testing. And can you say one more thing? Yeah, hello. I'm Thilo. I'm in G7 over here. And everything's fine? Yeah, we can see you, but I'm afraid that we cannot. I can hear you, but I'm not sure if everybody can hear me. So we're just testing now. If yeah. Now I got this one. Thilo, it's good. Yeah, cool. Yeah. Okay, one more time. Thilo, good evening. Hey Marion, hey everyone. Good to see you. Hi. Yeah, how's it going? Did you already taste some cheese? Yeah, we already tasted 4 cheeses until now, and your Hofkäse was number 2, and it was very good. And we're now up to the last 2 cheeses, which is Deichkäse, 12 Monate, and it's the blue one, Friesisch Blue. Nice. So I was hoping that you could tell me a little bit more about yourself, the farm, and the cheeses. Yeah, so good to be here. Yeah, I'm Thilo from Backensholz. Backensholz is located in the very north of Germany, Südschleswig. So we are very close to the Danish border, and basically we are an organic farm. So we do have all the cows ourselves. The farm is run by my brother, and then on the farm we make the cheese. So we are in one of the maturing rooms. I hope you can see it behind me. It's quite nice. So yeah, what is special about us, maybe, or what we do is that we do raw milk cheeses. So the milk we process is not pasteurized. Because we have everything in our own control. That's the special. So my brother is making the milk, all the feed, and me as a cheesemaker, I can talk to the farmer what kind of quality I want, and that's why we are able to leave away the pasteurization and get very nice cheeses. I think, or that's what we hope for is a more complex cheese, because all the lactic acid bacteria which the nature is gifting to us, we just leave it in the milk and then just add some ripening bacteria to get the flavor of the cheese. So that's and additionally to that, what is special about Backensholz is that we think about circular economy a lot. So we have our own biogas plant, we have solar panels, we have our own wells for the water, we have wastewater treatment on the farm. We have our own kindergarten here, which is for us, it's very important for the social aspect of sustainability. And we have a farm shop and a small bistro. So it's a whole big circle of everything. And we try to think everything from field to cheese. And that's a little bit about the background. Yeah, and can you tell me, I was telling the people before, I think your mother started it in 1991. Is that true?
Yeah, that's true. So we turned organic, or our parents turned organic in '89 after the incident of Chernobyl. So that really made our parents rethink, the way they were working. I'm the youngest of four, so they had four little children. They really didn't want to feed us with the own milk because of that nuclear fallout. We also had in north of Germany, and I'm sure in Denmark and in Netherlands as well. So they really thought, okay, so we are the first in the whole production chain as farmers. If we're not make it right, nobody's gonna make it better afterwards. So, and that's why they really that Chernobyl thing really made them rethink. So and that's why they turned organic. I think in a very early stage in '89, that was more like the pioneer phase. So all the neighbors thought they were crazy. I think they still think it, but and then my mom or my mother, she started making cheese in her kitchen, in her domestic kitchen. I think like the main reason, because she wanted to do something for herself, not just be the wife of the farmer. I think that's the most important reason for her personally. But on the other hand, it's very I don't know the Danish and system so well with the milk price, but it's a world market system. So as a farmer, you never know what you get for your milk. And if you start making cheese, you have a much more stable price, and so it's really something to to get freedom in an economical way. And of course, it was a big risk for our parents, like to start off with making cheese without knowing anything. But what they really agreed on is, if we started, we want to make it right, and we want to make good quality. We want raw milk cheese. We don't want anything just casual, normal, which nobody's missing. So they really, or my mom, the first thing she did is she got like a master cheesemaker on the farm, and he taught her cheesemaking here on the farm for the first year. So something like a private coaching, I would call it, because she had 4 little kids, so she wasn't able to go away that much. From then it just started, and the first amount, which I was told was they were making cheese from, was like 500 liters a week. So you need 10 liters for 1 kilo. So that was the very start. And as you can see now, we developed a little bit. How much is it now? How much? How much is it a week? At the moment, my brother is milking something like 14,000 liters a day. And I take that into the dairy, like all of it, and make cheese from it. So we developed a little bit. I think we can say, but at the moment we do like 15 different styles. We do all the cow milk ourselves, but we also buy goat's milk. Actually, most of the goat milk comes from Denmark, which is very nice milk. So they know what they're doing. We do have a very small farmer in Germany as well, but for us, Denmark is much more regional than Bavaria or other parts of Germany. So that's why we like the inter-regional thing a lot. And so we make some goat's cheese as well, but that's pasteurized because it's not produced on the farm. And we do have a very little amount of sheep's cheese, but that's like 500 liters a week. So the main part is cow's milk. And how many cows do you have? Is it 500? Yeah, it's 500. Yeah, 500 milking cows. The thing I noticed when I was visiting your farm, I noticed many things, but one of the things that I really liked was the way you treat your cows, and the way you also of course, when you make raw milk cheese, you have to be very careful. And could you tell me about the bracelets the cows have around their neck to check if they're healthy and if they're doing well and having a good time? So we are like big fans of tradition featuring high tech. That's so we are a very modern farm, but sometimes with the way we make cheese, for example, is very traditional, but the way we see technique is just like a door, which you should use to make things more efficient. And with the cows, for example, they all wear like bracelets, and it's something like an iWatch for cows. The system is called CowWatch. So basically, it counts the steps of the cows, for example. It is also measuring like the angle of the head. So if the cow is raising the head a lot, she's looking for the bull.
So we are able to, she's able to get a new calf. And then in that transponder, we have microphones, and the microphones count the how often the cow is chewing. So and that are all like factors which are evaluated by an algorithm. And after the milking process, the computer can say us, okay, this cow didn't, normally it walks like 10,000 steps a day. Today it was only 6,000. So it's better if you wait there, and somebody, I write an email, and then like a human is coming and can look after the cow. So it really helps us to raise like the animal welfare just by using modern technique. And I think that's how a modern farm is run nowadays. Especially if you have a certain size. So it really helps to get better. Yeah, I really like the story behind that. And well, now you're here. The next cheese is the Deichkäse. So maybe while you're telling about it, people can taste it. It's the cheese that number 5, and for the people, I will say that just in Danish, if it's okay with you. I think you understand what I will tell. Nummer 5 osten, der Deichkäse, og den den mest modne ost. Den 12 måneder gammel, så man kan også se det. Den har nogle små krystaller, proteinkrystaller. Den har en lidt mere fast konsistens, når man trykker på den, eller når man kigger på den. Bliver en lille smule mere tør, men er stadigvæk meget cremet, selvom den er 12 måneder gammel. Og Thilo kommer nu til at fortælle os noget om det. Deichkäse kan man også spise med skorpen, så det er også en god ting at vide. Thilo, I just said that you can eat it with the rind, right? Yes, please. Yeah, it's a nature rind. So all our cheeses we do are made with a nature rind. So the Deichkäse is like a mountain type style. So it's an alpine style cheese, I would say. Maybe you can compare it a little bit to a Comté Gruyère style, but it's not pressed. So normally like a loaf you can see here, and you can all see all the loaves in the background. They have like 4.5 kilos, something about that. And we do them in 4 months and 12 months. And when they're ready, they look like this. There you go. Yeah, it's beautiful, I would say. So it's really nice cheese. You can eat all of it, of course. And the flavor, what we aim for, especially with the old one, is something like exotic fruit. It's like a sweetness. I could hear that you were talking about protein crystals, so like this maturing crystals. So sometimes we have flavors of pineapple in it. Sometimes it goes more into like a meaty direction, so it's more like this meaty umami style. But that's all the flavor world which we want from it. So I think it's a very long-lasting cheese, which really goes through the palate and just stays and opens over time. And that's when we have that, then it's a good batch. And of course, in the way we work, every cheese is unique, and every cheese is a little bit different because the milk comes into the dairy a little different every day, depending on the feed, on the weather, on the mood of the cows, on the mood of the people, of course, as well. And that's so good that you tell us, because I just said something about it, that you can really taste the seasons in a cheese, and you can taste the terroir in a cheese. And your cheeses are a perfect example of that. They're so different from a factory cheese, which is always the same and a very constant. Like, of course, our somehow we want the cheese to be the same every day. That's what we aim for. But we're never going to achieve it because nature is part of our project. So, and because we know it, like the only thing, like everything we can somehow have in our own hands, that's what we try to keep constant every day. But the beauty, I think, being an artisanal cheesemaker, is that the raw material is different every day, and most of the consumers, they want the cheese to be the same every day, and that is where some of the craftsmanship comes in. So a lot of experience and this craftsmanship feeling, mojo, and I think that really helps to transform that always changing milk to like a constant cheese, and that's what I really like about it, because every time I cut
I cut open a cheese. The first thing is just take a smell, and then you can already tell a little story, and you know, okay, this one's going to be fantastic. Or you say, this one's, it's fine, but you know, I know we can do better. You know? Because, and then it's very interesting to go into the analysis and see maybe what feed did we give to the cows on that day, how was the weather, what people were making the cheese, and so it can sometimes be very interesting what you find out about the cheese. Real natural products, yeah. Yeah, true. Yeah. Yeah, and in all modesty, you have won 2 big prizes at the World Cheese Awards, and also last year you won prizes all over again. So I told the people that we met in Trondheim in Norway, and that I was amazed by you winning 2 of the 16 best cheeses in the world. Yeah, that was something. Yeah, so that's something to be proud of. Yeah. And the last cheese of tonight is also one of your cheeses. It's that one that we call, you call it Friesisch Blauw, and I call it Friesisk Blauw. And in Danish, it's almost the same. You forgive me. Yeah. And I think it would be nice if you can also tell us something about that one. And for the people in this tasting, I will just say it's the cheese with the blue veins. And you can easily see it. You can easily recognize it. And please eat it with the rind, because it's really, please. Like it belongs to the cheese. The rind is part of the project, so it's really part of the artwork. Sorry, I get corrected here. They say it in Danish. Sorry. Så jeg siger lige, der er den, som hedder Friesisk Blauw, og man kan nemt genkende den, fordi der er en blåskimmerost, som man siger også de blå gennem osten. Den er, man spiser den med skorpen. Jeg vil faktisk anbefale det, fordi det giver også noget ekstra til osten. Den er meget god, som man spiser den nu. Den er også meget god med lidt honning. Den er meget god med lidt portvin. Så hvis I har noget portvin på glas, jeg har fået noget portvin her. Så er det også en meget god kombi. Og til dem, som har lyst til det, eller langt væk, det ved jeg godt, men til jul er den fantastisk på brunkager. Så går vi tilbage til Tito, og jeg håber bare, at de alle kan følge med, fordi jeg har desværre ikke undertekster, men jeg tror nok, jeg håber nok, der går, og nu skal han forhåbentlig også vise os noget om osten. Så Tilo, back to you. Yeah, I see you are very well prepared for port wine and everything. So the Friesisch Blauw, I think you have the small one at the moment, Marion. Is that right? That you have the mini Friesisch Blauw? No, the people got the big one. Yeah. Perfect. Cool. So that's even because better. I got a big one as well in a hole. So that's how it looks. The whole story about the Friesisch Blauw. So somehow like a Nordic cheese culture meets France. I think that's something what you can say about it, because the blue mold is the Penezium Roqueforti, so it's the same which is used in the Roquefort cheese. And on the outside, we have the classical red smear bacteria, which is, I think its home is somewhere in the Nordic part, Denmark, Germany, and so these two meet somehow. It's typical Rotkids, yeah. Yeah, it's typical for the Asholm, for the Tilster, and the cheeses. So these two meet, and for me, the Friesisch Blauw is one of my favorite cheeses. I'm a big blue cheese fan, but it matures for something like 12 weeks. At the moment, it's a little younger, because normally blue cheese season is during November and December. Then we go a little lower because, we want to sell, and so we were a little flexible. And that's why we are at 10 and a half weeks at the moment. But I think in 3 to 4 weeks, we will go back to the 12 weeks of maturing time. But the cheese can buffer it, so I think it's ready after 8 weeks, but it will get more body the older it gets, of course. And I think it's the best when it's at the expiring date. Jeg synes den er bedst, når man er på datoen. Yeah. But I think that's almost for every cheese I know. They all they're all better the older. But I've actually tried to mature the Friesisch Blauw for 1 year.
That was something for experts, I would say. So that's very special. But it's also possible. It gets very intense. But what I like about it is, you know, it has like this nice texture. It is somehow creamy. Sometimes it comes with a little sweetness to itself, you know, and we try to get this bitter stuff very like it's when there's bitterness, it's in the background. Normally we don't have any bitterness in the cheese. And I think from a handling point of view, it's very nice. It's not super smeary. It's not running anywhere. So for me, it's like a very round cheese experience, and because it's a lot of blue flavor and not so much cheese. And I think there are a lot of blue cheeses on the market which taste somehow half like the cheese it's meant to be, with a little blue flavor. And what we try to do is like to get the extract of a blue flavor world. So, and I think that's what makes it very good for cooking, especially for domestic cooking, or also for the gastronomy, because you have like this flavor itself, and that's why you can combine it better. So if you use this cheese, you don't have to have the fear that it tastes too much of cheese. It just tastes of blue, like of this blue cheese world. And it goes very well with port wine, of course. I love it with a Sauterne. Some months ago, I've had a sweet wine from like a Tokaja from Hungary that was fantastic. I didn't know they made sweet wines. It was blew my world. It was a match made in heaven. So sweetness with the blue cheese is it's just match made in heaven. Always works. Yeah, definitely. Yeah. Well, great. Yeah. Then we know a little bit more about it, and it's so good. I can see that the time is running out. Yeah. I see there's one question which I see on my screen. I think Yama asked whether we are making the cheese from the Jersey milk. No, that's not us. Just to answer it. That's good that you can see that, because I cannot see the questions. Okay. So no, it's no Jersey cows you have. Der er ingen Jersey køer hos Thilo, men der er meget søde køer. I said it was very sweet cows you have. I think we want to say thank you very much, Thilo, for explaining about the cheeses and more about the dairy farm. And hope to see you soon again. Yeah, hope to see you soon, and I wish you like a lot of fun. Enjoy. Don't forget to finish all the wine you opened. And very important. We will take care of it. Thank you. Okay. Yeah. Thank you very much. You, and have a lovely night. Yeah. Take care. You too. Bye. Bye. Så det var Thilo, og så har vi egentlig også med det samme smagt den sidste ost til aftens ostesmagning, og vi har kun 2 minutter tilbage officielt, men selvfølgelig, hvis I har spørgsmål, er der lidt tid til det. Så jeg kigger nu lige på min veninde Cecilia, og hører hen, om der er nogle spørgsmål, om der er nogle ting, vi skal snakke om. Folk kommer med kommentarer til, hvad de spiser til den blå ost, og det er jeg spændt på at høre. Ja, Cecilie, hun skriver, at vindruer er skønt sammen med. Der er nogen, der sidder og drikker stoutøl, og kan virkelig anbefale det. Så er der også nogen, der sidder med deres dessertvin. Den er også meget god, fordi der er også tit en sød vin. Der er meget dejligt med sødme til som blå skimmelost. Derfor også portvin, dessertvin, honning. Folk er meget glade for den blå ost, og at den også er til sidst. Så er der også nogen, der spørger, om man kan komme ned og besøge gårdene, hvis man tilfældigvis giver sig sydpå. Det er godt, at de spørger, fordi det synes jeg, hvis man alligevel skal sydpå og har lidt ekstra tid, gør det, fordi det er en oplevelse. Man skal holde lidt øje med åbningstider, fordi de har selvfølgelig ikke åben hele tiden, men man kan sagtens på hverdag, tror jeg, også komme der og spise frokost, og det skal du stole på mig. Thilo er en dygtig chef, så han laver også rigtig lækker frokost der i deres køkken.
Og der er bare en flot gård at se på, og man kan se på køerne, man kan se på det hele. Så der kan sagtens anbefales. Og hvis I skal have adressen, skal de bare sende mig en lille e-mail eller en besked på Messenger, og så skal jeg nok sørge for, at de får adressen. Var der mere? Det er nej, folk kommenterer på dejlige oste. De siger også tusind tak for en dejlig aften. Det er dejligt at høre. Det er godt. Så tror jeg, at jeg også siger tusind tak for en dejlig aften, og at vi kunne fejre ostens dag sammen. Og igen, hvis de har spørgsmål om ostene eller om noget andet, send mig bare en lille besked på info@marion.dk eller på min Messenger eller Facebook, og så skal jeg nok svare dig. Og så siger jeg tusind tak, at du var med til min online ostesmagning, og rigtig fortsat god ostens dag til jer, og god weekend. Hej hej!